Hej, Løjse. Så er vi klar til at skulle lave noget hjemmelavet fiskegrej. Det du gør, det er, at du går ud i en genbrug, finder en gammel ske. Helst, så skal den være sådan lidt buet herude i kanterne. Og så må den meget gerne ligne et fiskeblad, hvis du lægger den sådan her. Så det du gør, det er, at du tager lige sætter den fast. Hæsser den. Jeg må gerne kunne rykke sig lidt. Det går nok. Så tager du en nedstrør til metal. Skal hovedet af. Gerne lige holde fast her. Det er hvad det er. Så sætter du den bare lige fast igen. Det kan sagtens ske. Det gør den tit. I hvert fald for mig. Men det er også heller ikke det allerbedste bord, som jeg har til at kunne gøre det imod. Så den rykker sig lige lidt. Det er heller ikke så meget til for det, fordi du sætter den bare fast igen. Så sætter du den ellers bare over. Så har du dit skehoved. Det er ikke det, du skal bruge. Du skal stadig bruge den her. Den kan godt være lidt varm. Og det gør heller ikke noget. Så har vi trin 2. Så det du gør i trin 2, det er at du tager det. Jeg bruger en bondsliber. Man kan også godt bruge normalt sandpapir. Det tager bare lige lidt længere tid. Men så det jeg gør, når jeg bruger min bondsliber, det er jeg tænder på. Larmer den lige lidt, når jeg starter den, så derfor filmer jeg ikke lige det, at jeg sliber den. Men så tager du ellers bare og får den rundet, så det her det bliver rundt og ikke kanterne, og så det ikke er helt så skarpt. Og man skal selvfølgelig altid have sine sikkerhedsbriller på, fordi det kan godt give noget metalstøv, og det er ikke så smart at få i øjnene. Sådan der. Så tager vi lige kanterne her, fordi de her, fordi der godt være lidt rester. Så det tager vi også lige. Så når du har gjort alt det, så tager du faktisk bare et 3 mm bord, hvor et hul. Ned for oven, og et ned for hernede i spidsen. Hernede i spidsen, og ned i bunden. Der, cirka. Så cirka lige godt inde, og lige midt i. For at du får det bedst mulige hul. Så er vi kommet dertil, hvor vi skal bruge nogle huller. Det I skal huske på, når I bruger et hul, det er, at hvis den her, den havde været vendt omvendt, så havde det her peget opad. Det må den helst ikke.
den skal pege sådan, at den presser ned med materialet, sådan at den ikke kommer til at stå på rør. Men så går I bare ned, der hvor I gerne vil sætte hullet. Der. Så når I kan se, der begynder at komme træ op af hullet, så er det der, hvor I skal stoppe. Så tager I bare løsner. Boing. Vender den om. Igen sørg for, at den materiale, I bor i, peger ned imod hullet. Eller ned imod det, I skal bruge ned imod. Og nu... Nå. Lyset kan jeg ikke gøre så meget ved. For jeg har ikke lige noget herude til, at jeg kan gøre det. Ja, så bruger I bare. Så. Så er der nok lige nogle grater, I skal fjerne. Der kan I bare tage noget ganske normalt sandpapir og bruge. Der har jeg, der skal I bruge nogle maskiner til. Der skal I bruge normalt sandpapir. Og det tager I bare den ende, hvor I borer det i. Der kan I sådan lige mærke, hvis der er nogle skarpe kanter. Så kan I tage med noget ganske normalt sandpapir, og så lige skrabe det af.